Hej YouTube. Inden at video starter, vil jeg lige bede jer om at skrive, hvad I synes om min nye intro ned i kommentarfeltet. Tak. Hej YouTube. Lige nu der sidder jeg lige her med min Z1'er. Den tabte jeg lige en harddisk på, så nu ser den sådan rimelig fucked ud, så jeg tænkte, vi lige så kan smadre resten af den. Men jeg skiller den lige af, så tager jeg bagsiden af, fordi den virker fint, og så batteriet ud, sådan det ikke går i stykker, mens jeg smadrer den. Men så ellers er jeg så ikke med at sige, udover vi ses derude, hvor jeg skal smadre den. Der er en låge her, den skal lige skal. Bagsiden sidder egentlig ikke fast. Bare ikke så fat op i. Jeg tror det er højtaler, der sidder deroppe eller noget af den stil. Men er der egentlig ikke inde i Z1'er? Eller, jo, der er der også en Z1'er. Ja. Nej, jeg tager sgu ikke batteriet ud. Det gør jeg. Nej, det gør jeg ikke. Lige meget. Jeg lægger ham bare på noget græs en eller anden art. Men bagsiden af, vi ses derude. Så, ups. Nej, kig nu. Nej, det gjorde det sgu ikke engang. Jeg havde ikke en fin telefon. Ups, jeg tabte den igen. Nej, jeg var uheldig. Ups. Der slog sgu en harddisk. Ups. Seriøst, det er jeg godt nok dårligt så. Ja, lige ved siden af. Ups. Oh, fuck. Kan I se det her? Hvis I ser det samme som mig, så like den video. Den her telefon, der er fandme totalt smadret. Det vibrerede fucking lige. Jeg kan trykke på knappen. Så skal man tage de batteriet fra. Den der, nu er det fra. Nu er der ikke noget strøm der. Så vil jeg egentlig bare sige tak, fordi I så med den her video. Jeg smadrer indtil det der. #rip. Og harddisk plus Sony Z1 er lige med rip. Nå, så ses vi i næste video. Nå. Goddag igen, YouTube. Lad have en panserdress på. Nej, det skulle bare skærmen der, er det ikke? Og sådan et lille stykke helt gennemsigtigt der. Jeg tror bare det er skærmen. Men hvis I ser det samme som jeg gør, sådan her, der, og der, og der, og der. Så vil jeg sige, så vil så vil jeg sige rest in peace. Der er fuck. Nu må spille kaffe på den. Der er kaffe på indsiden. Altså, hvis jeg ikke havde totalt smadret på den måde, så ville jeg nok godt kunne have repareret den. Men, ups. Der er en rip. Nej. Vi ses i næste video. Ups. Jeg vender tilbage på et andet tidspunkt.